jeg har været på kokkejagt og kommer hjem med 3 kokke. Det var sådan en helt fantastisk jagt, som man kan slet ikke forstå det. Først kommer der 1 kok ind, og den skyder jeg bagfra lige gennem kroppen. Så går der, den lader jeg så ligge, fordi så kan jeg se, at der kommer 2 andre ind. Og så kommer den her ind, den skyder så lige i siden, den lægger så også med det samme. Og så går jeg ud og står og kigger på dyrene og tænker, det er jo helt fantastisk, jeg har skudt 2 dyr. Så kommer den 3. kok gående ind. Så ved jeg ikke, så tænker jeg, skal jeg gå ind, skal jeg sætte mig igen? Så lader jeg de 2 ligge, så sætter jeg mig hen. Så går der lidt tid, så kommer den ind. Så skyder jeg den også. Men den skyder sig igennem låret, og så tror jeg, pilen sidder fast nede bag i den. Så den løber lidt, sætter sig lige ved siden af mig. Og jeg har ikke rigtig nogen pil. Så jeg løber ud og henter en pil, og prøver at skyde efter den igen. På lidt længere afstand. Og så sidder den fast i et hegn, og så løber jeg hen og hiver hovedet af den. Så det var helt vildt. Og imens jeg så tager jeg alle 3 kokke hen, sætter mig og slagter dem. Og imens jeg slagter dem, kommer der en buk gående, 2 hare gående forbi og en kok mere. Det var helt vildt. Det er ikke en aktivitet, hva'? Ja. Tillykke med det, Stephanie. Tak for det. Super fedt. Det var godt ikke spændende. 3 kokke, det var da helt utroligt godt, mand. Og godt gået. Fik dem alle 3. Ja. Faktisk i 3 skud, ikke? Jo, det kan man godt sige. Den sidste var jo så heldig sad fast i et hegn. Med pilen i sig, ikke? Den er meget mørk, den ene der, hva'? Ja. Se, det er den her, jeg har skudt fuldstændig stykker her også. Men de 2 første, de lagde sig altså lige i skuddet.